Det er vores blink. Der har taget det bly der. Og vi har fanget det bly her ude. Den har siddet sådan her. Ja. Og så har jeg fejtet en 10 kilos laks. Og så skal du se, hvordan den sidder. Og der er en krog, der sidder helt dernede. Ja, det gør. Helt nede. Det må være en linelaks fra linekrog. Ja, det er det. Og Bornholm er sådan noget. Ja, det er sådan noget. Ja. Det er helt syret der. Det er helt syret. Vi har fanget en laks, der er svømmet ind i linen og kroget sig på vores. Ja, det er fra lakseline fra Bornholm eller sådan noget. Hvad kan den være? Prøv lige at holde kameraet, jeg holder den lige op. Den er. Det er en langdin laks, det der. Det er en langdin laks. 100%. Ja. Perfekt. Ja, det fejder godt. Se, den har også lus. Er det ikke lus, det der, eller hvad er det? Nej, det er det. Nej, det er en. Hvordan? Ja.